shit! Er det også sket for dig? Så vil du med stor sandsynlighed kunne drage fordel af at få udført en komplet firehjulsudmåling. Og hvad så det, spørger du? I firehjulsudmålingen der sætter vi et apparat på bilen, som udmåler bilens styretøj og hjulvinkler for at se, om alting ligger inden for fabrikantens forskrifter. Huller i vejen og karambolage med kantsten kan på sigt godt blive dyrere, end man lige går og tror. Det vil på sigt kunne give ujævnt dækslid, hvor den slider mere på den ene side af dækket, end den gør på den anden. Og det betyder, at det ikke holder nær så lang tid. Finder man sig selv i så beknepen en situation, har vi heldigvis et godt tilbud. Booker du nu, så kan du faktisk spare over 30% rabat. Vi sætter de her sporinger her lige nu til 595 kroner. Det eneste du skal gøre, det er at booke der eller der. Tryk på linket, bestil tid med det samme. Hej!